Da Deadpool 3 snart kommer på kino, tænkte jeg, at det ville være morsomt at se nogle saftige godbiter fra de to første filmene igen og kanskje til og med lære noget om den tredje. Lad os dykke ind i Deadpools verden. Ryan Reynolds spillede ikke bare Deadpool, men brugte også flere år på at tikke Marvel om at lage filmen, for at forhindre en anden katastrofe som Deadpools skildring i X-Men Origins Wolverine, blev han også producent. Reynolds insisterede på, at begge manusforfatterne skulle være til stede under filmingen, men studiet ønskede ikke at betale dem. Så Ryan betalte dem af sin egen lomme. Efter filmingen tog Reynolds med en af Deadpools kostymer hjem og sagde: "Jeg ventede 10 år med at lage denne filmen, så jeg tog bare den forbandede dragten." Noget siger mig, at studiet tilgav ham med et smil. Budgettet for denne filmen var virkelig beskedent. Bare $60 millioner, som er lommepenger i superheltverdenen. Til trods for at have en R-rating, noget som betyder, at den var begrænset for yngre publikum, samlede filmen ind næsten $800 millioner på billetkontoret. Det er 13 gange budgettet. Procentvis set er det en af de mest lønsomme Marvel-filmene. Vel, når du har Deadpool, er alt muligt. Den sidste actionscene på broen blev filmet i Vancouver, og broen måtte stænges i 2 uger. Ryan Reynolds, som er kendt for sit veldedighedsarbejde, opfyldte til og med det sidste ønsket til sin store fan ved navn Connor. Denne gutten var alvorligt syg og ville ikke leve og se premieren på Deadpool, så Ryan Reynolds viste ham filmen før den officielle kinopremieren. Efter Connors død sagde Ryan Reynolds, at han ville hylde ham og sætte navnet hans ind i manuset. Han dukker op i scenen, der Deadpool og Vanessa diskuterer navnet på deres fremtidige barn, og det er Connor, som kommer op. Den sidste kampen i den første Deadpool finder sted på det flyvende hangarskibet S.H.I.E.L.D., som du kunne se i Avengers eller Captain America. Men før denne sidste kampen er det en scene i en taxi, der Deadpool glemmer alle våbnene sine. Den var oprindeligt ikke i manuset, men Ryan Reynolds lagde den til der, fordi filmen havde et lavt budget, og det ville ikke være penge igen for den scenen, så de inkorporerede det der som et humoristisk element. Samtidig er det få specialeffekter i hele filmen på grund af det lave budgettet. Det er rundt 800-900 af dem. Til sammenligning i Batman v Superman Dawn of Justice, som blev udgivet på samme tid, var det næsten 2000 trickskud. Deadpool 1 var også den første Marvel-film, som fik en R-vurdering, det vil sige utilgængelig for ungdom. Efter successen bestemte Marvel C for Agenda-trækket, og den sidste Wolverine-filmen, Logan, blev også vurderet som R. Før Deadpool-filmen var det selvfølgelig tegneserier. Og Deadpool sagde selv i en af tegneserierne, at han ser ud som Ryan Reynolds krydset med Sharpei. Den unge mutanten Negasonic Teenage Warhead blev opkaldt efter en af sangene af bandet Monster Magnet. I tegneserierne har hun imidlertid lidt andre evner. Hun er en telepat. Forfatterne af filmen mente, at baseret på navnet hendes og eksplosiviteten hendes, ville det være mye mere fornuftigt, om hun havde nogen eksploderende superkræfter. Skuespiller Ed Skrein, som spiller Ajax, er en stor fan af tegneserierne, og kunne spille en skurk i denne filmen var en drøm, som gik i opfyldelse for ham. Ryan Reynolds hævder, at Deadpool er en af favoritfilmene, han har lavet, ikke mindst fordi han ofte ikke holdt se til manuset og improviserede mye. Studiet advarede Reynolds om at sørge for, at når de sminkede den vansirede Deadpool, ville publikum ikke være helt syge, og at han fortsat ville være genkendelig. Det tog Reynolds 4 timer hver dag at lage sminke. Deadpool er også den sidste tegneseriekarakteren, som blev portrætteret af Ryan Reynolds, men som kendt har han allerede portrætteret flere af dem. I scenen der Wade Wilson er på vej mod en procedyre for at vække mutantkræftene hans, siger han, at hvis de gør ham til en dress, er det vigtigste ikke at være grøn eller animeret. Dette er en reference til Green Lantern-karakteren, som Ryan Reynolds også spillede, og hvor dragten hans bare var grøn og animeret. Reynolds siger selv, at han hater filmen, selvom han tjente ikke en kona i den. Stan Lee dukkede op i Deadpool som DJ på en strippeklub. De første testbildene for filmen
blev vist tilbage i 2012, og kritikere kaldte dem blodig perfekte. Da Deadpool blev filmet, rømte Ryan Reynolds af og til fra filmingen for at besøge syge barn på sygehus. Han drog til og med dit i et Deadpool-kostyme for at gøre dem glade. Drosjes jo før Dopinders stand blev opkaldt efter en ægte person. Ryan Reynolds kendte ham som en klassekammerat på barneskolen, som desværre blev truffet af lynet og dræbt. Figuren til taxichaufføren skulle være en hyldest til ham. Som jeg nævnte, tog det 4 timer at sminke ansigtet til Deadpool, og det tog yderligere 4 timer at sminke resten af kroppen. I scenene der Ryan Reynolds er halvkroppen som Deadpool, varede sminken totalt i 8 timer. Og lad os nu tage en tit på de interessante fakta om Deadpool 2. Josh Brolin, som spiller Cable i andre omgang, øvede mye for at se bra ud. Han boksede og trænede armene i 45 minutter om dagen. Hver dag spiste han vinger af kylling eller laks og nøjagtigt 48 mandler. Det er 1 million forskellige popkulturreferencer i denne filmen også. For eksempel i en scene fortæller Deadpool Cable og Zip It Thanos, en reference til Marvel-filmene, fordi Josh Brolin spiller Thanos. Deadpool har også på se en t-skjorte, der det står Meredith og Olivia, som er Taylor Swifts kattenavn. Når Deadpool håner det faktum, at det ikke er et stort budget for flere X-Men at dukke op, vil du kanskje lægge mærke til, at i løbet af denne linjen lukker Mutant Beast døren. Denne scene blev ikke bare filmet for Deadpool, men under indspillingen af X-Men Dark Phoenix. I denne filmen nævnes Deadpools panseksualitet, som blev ignoreret i første del for første gang. En panseksuel er en person, som ikke bryr sig om kønnet til partneren sin. For eksempel nævner Deadpool-filmen The Sisterhood of the Traveling Pants, som spilte hans kone, Blake Lively. Mindre end et sekund fremstår Brad Pitt i denne filmen som den usynlige figuren til Vanisher. De tog denne scene på mindre end 2 timer, og Brad Pitt ville ikke have penge for det, bare kaffe. Inden slutscenen ændres Deadpools dragt fra rød til hvidt og grå på grund af støv. Dette er en reference til X-Force, da Deadpool havde på se en svart og hvidt dress. Hvis du ser på studiepoengene til Deadpool 2, vil du kanskje lægge mærke til, at alle skuespillerne, regissørerne og forfatterne har forskellige kaldenavn opført. Regissør David Leitch bliver for eksempel refereret til som en af dem, som dræbte John Wicks hund, en reference til hans arbejde med John Wick. Deadpool har skrevet smil og vendt på et blitz på pistolen af hans. Selv regissør David Leitch har en liten cameo i denne filmen og dukker op som den første fange i lastebilen, som Cable kaster for at bremse Deadpool. I den første Deadpool nævner Wade Wilson for sin blinde romkammerat, at det er 116 gram kokain og en kur mod blindhed gemt et sted i huset. I den andre delen viser det se, at dette stemte. Mens han snakker med Cable, har Deadpool på se den samme Hawaii-skjorten, som Chunk havde på se i Hellions, den første filmen Josh Brolin, Cable spilte i. Ryan Reynolds forbød Barna sine at besøge ham på sættet, fordi han havde på se en maske og ikke ønskede at skræmme dem. Skuespiller Terry Crews, når han ikke var foran kamera, måtte have på se et tæppe for, at ingen skulle mistænke, at han var med i filmen. Regissør Tim Miller trak se fra regissør Deadpool 2 på grund af kreative uenigheder med Ryan Reynolds. Totalt 15.000 mennesker jobbede med filmen. Josh Brolin har signet en aftale med Marvel, som lader ham spille Cable i op til 4 filmer. Deadpool 2 har, som en skikkelig Marvel-film, senere efter studiepoeng 4 for at være nøjagtig. Under filmingen døde en ung stuntkvinde tragisk under en motorcykelscene, da hun mistede kontrollen over motorcyklen, crashede ind i en fortavskant og fløj gennem et glasvindue. Hun døde på stedet, og filmingen blev afbrudt i 2 dage. Deadpools katanas er laget af det fiktive materiale carbonadium, som vist nok er et radioaktivt metal, som er mere formbart og billigere end adamantium og kan dræbe mutanter med regenererende kræfter. Dette materiale dukker også op i filmen Logan, der Hugh Jackman som Wolverine sparer en speciel carbonadiumkugle for mulig selvmord. Deadpool 2 var en så vellykket film,
at den blev den næst mest succesrige filmen i X-Men-serien i Amerika efter den første Deadpool bare en måned efter udgivelsen. Karaktererne Domino og Cable måtte gennemgå yderligere filming. Faktisk likte testpublikummet disse karaktererne så godt, at filmskaberne bestemte sig for at give dem mere plads i filmen. Og hvad ved vi om Deadpools trekant? Skuespiller Vinnie Jones skulle dukke op i denne filmen, som skulle spille Juggernaut igen. Han afviste imidlertid rollen, fordi at spille Juggernaut var fysisk og mentalt vældig krævende for ham. Da han var i kostyme, kunne han bare drikke gennem et sugerør og kunne næsten ikke bevæge sig ellers. Den første traileren til Deadpool og Wolverine blev tidernes mest succesrige trailer. I løbet af de første 24 timer fik den over 320 millioner visninger på ulike sociale medier. Da filmen Logan kom ud, sagde Hugh Jackman, at han ikke ville spille Wolverine igen. Det tog 7 lange år, men nu er Hugh Jackman tilbage som Wolverine i Deadpools 3. Han har selv sagt, at han vil tilbage til rollen som Wolverine, og han føler det i sig selv. Med denne filmen slår Hugh Jackman sin Guinness verdensrekord som skuespilleren, som spillede en tegneseriekarakter i længste tid, og det er alt fra os om Deadpool og hans fascinerende verden. Jeg håber, du likte disse interessante tingene, og kanskje lærte noget nyt. Hvis du likte videoen, ikke glem at like og abonnere slik, at du ikke går glip af andre nyheder. Tak for, at du så på og for din støtte. Ha' en flot dag og se dig snart.